lidt langbenet, så det er derfor, jeg har haft så lidt underbukser, fordi jeg simpelthen har glemt at pakke ned her. Så der er en masse underbukser her, så må lige finde ud af, hvad jeg kan bruge nu, og hvad jeg ikke har lyst til at bruge så. Nogle er store, nogle kan jeg ikke lide de der med kort ben. Så det skal jeg have tid til at sidde og gøre længe. Og jeg skal have tid til at sidde og prøve dem, om de er for store, hvordan de sidder på mig så. Så jeg har simpelthen fået pakket alle mine undermærsker. Jeg har nok været så 130 kilo, så jeg ikke kunne passe dem. Jeg ikke kunne passe dem, fordi og så har jeg pakket dem væk, og så har jeg simpelthen glemt det. Så jeg simpelthen ikke forstår, at jeg har ingen underbukser, men det er simpelthen fordi, de har ligget her. Så det er super godt. Så det der så ser lidt små ud, det er sådan nogle, måske jeg skulle gemme til at tabe mig. Men det finder jeg ud af, når jeg har prøvet, fordi jeg vil lige prøve dem alle sammen på et tidspunkt, så vil jeg tage dem fra, som jeg bruger nu. Så dem, der er for store, for eksempel sådan noget som det her. De ser lidt store ud, men altså min vægt kan jo gå begge veje. Jeg kan både blive 130 og 100. Så de ser jo kæmpe store ud. Det er dengang, jeg vejede 130. Det er også lidt huller i, men nu så lige gemme dem nu, fordi min vægt kan godt, da hvis jeg får depression og sådan noget. Min vægt kan sagtens gå op til 100, skal det så ikke, nu så stop med at spise. Så de ser ellers, de ser alt for store, men det er sådan noget, jeg skal tid til at sidde og prøve dem. Så der skal nok være noget her. Nej, det er sådan nogle JBS, der er korte benene. De er sådan korte, det er sådan nogle, jeg vil tage fra. Måske jeg har lige tid til at gøre det. Nej, det er sådan nogle, jeg vil tage fra og gemme til, hvis jeg bliver syg og ligger med depression. Vi vejleder lidt mange måneder, så jeg ikke har noget underbuks. Det er dem, jeg har begyndt at smide gennem, ikke sådan noget, jeg skal ikke gå med sådan noget. Så den her kan vi smide ud. Jeg har smidt alle t-shirt nu. Den smider vi ud. Det er sådan nogle polo. Så er et X-large, så det er så meget pænt. Så de er så bare for små nu, men det er det jo ikke, når jeg tabte mig 15 kilo, lidt til 100 kilo, så. Står ikke, men jeg tror, den er large, så står ikke noget. Jo, det er X-large, står det, men der er så forskel. Der er forskel på X-large. Nogle X-large er ikke så store. Nej, jeg smider selvfølgelig ikke det her tøj nu, fordi jeg ikke lige kan passe det. Så den her ser stor ud. Så den kan jeg lære, den kan, kunne jeg godt passe nu, sådan en her. Så det ved jeg ikke, om jeg skulle tage den fra. Det kan vi da godt. Vi kan godt tage den her fra, så nu. Den ser stor ud.
Så lige lidt, og den her, det der går med nu. Altså, jeg har de her t-shirt på kameraet, men vi har så mange andre t-shirt, de ligger bare her. Jeg har de her sådan billige t-shirt haft på i mange år. Så der er sådan en x-large her. Så, og så underbukser her, jeg skal kigge igen. Det her, det var nogen, der var sådan lidt småagtigt. Så vi lige kan lægge her. Det her skal smides ud, smid dem ud her. Så der er der fundet lidt, hvad jeg faktisk har smidt. Så er der en kæmpe stak gamle blandet under. Noget kan jeg bruge, og noget kan jeg bruge, men det skal altså lidt tid til. Hvor skal jeg lægge dem? Jeg lægger dem selvfølgelig heroppe. Og lige lægge dem deroppe. Og lige lægge dem heroppe nu. Hvad er det her? Nå, det er mere underbuks. Så, men altså, jeg har ryddet det her bord. Og lægge det her op. Så vi lige starte med at lægge det op på bordet her. Så, men altså, det kan jeg jo så ikke lægge her i. Det er så x-large ting, som jeg kan bruge. Når jeg sådan tabte mig, så noget kan vi lægge ned. Jeg kan ikke lægge så meget i. Så vi kan lægge et par stykker ned. Så jeg skal lægge dem mere ned. Den her, jeg synes, at det der kobberjagt, der ikke skal ligge her. Det var sådan x-large t-shirt-agtigt. Så jeg ved ikke om man kan prøve. Nej, jeg tror ikke det kan være noget. Kan være der. Jeg ved ikke om vi kan få alle dem ned i. Få dem der ned i der. Knækket af. Så hvis vi lige kunne få dem ned i, ville det være godt, fordi så er det samlet. Det kan vist lige være, så der er en masse, når vi tabler op, er der en masse x-lots her. Det kan det godt,
Så den der kopper der, skal vi lægge den også ordentligt også. Jamen, det er godt nok så fået en taske mindre. Nej, få sådan en pose, og så skal det der, den der store der, skal tilbage ovenpå der. Den her skal pakkes væk igen på nu, så vi får sådan en pose med, nu kan vi lige lukke den. Jeg ved ikke, om jeg giver den en den er stikker. Med fandet igen. Nej, der er sådan noget large tøj, jeg ikke sådan kan passe nu. Der mangler en kasse, der kan måske lægge ned. Jeg vil lige lægge den dernede. Fordi så det er sådan en pose med sådan noget. Fordi vi er ikke færdige nu. Det der var sådan noget cykeltøjsagtigt, som ligger nede. Man vil lige kigge det igennem igen. Så det skulle gerne, der er meget der, så det skulle op i en større kasse måske. En større kasse, som jeg ikke har. Jo, vi har en der. Så, men videoen er også lidt 44 minutter. Vi kan også lige tage en pause, og så lige starte med at uploade det her. Lad os gøre det.